Det er en faceoff. Hvad skal ikke det faceoff? Præcis. Hvor at den her, der kaldes Stoneface, en vej rundt på turen, ikke? Vinder den her faceoff. Er du klar? Er du klar? Nej! Jeg så snider sådan noget rigtig til det første opdrag! Ja, men det kører, det kører, det kører jo! Den kører allerede! Ej, det her det er sådan... Skid mig! Jeg kommer mere! Den er... Wow! To store americano, ikke? Med tre shots i. Det ligger godt. Og 10 blå kings på morgenstunden, ikke? Det er altså ikke den perfekte måde at varme op til en tornado på.